første Indiana Jones han gør, det er at skyde den her kæmpe tank af en rydder. I think I'd cover my ears if I were you. Det gør han altså de første 5 minutter af den her chase, og så fortsætter den chase 20 minutter på samme sti. Ja, på den sti, som den der rydder burde rydde. Nu ikke længere kan rydde, fordi den er i stykker. Ja. Men ikke problem. Men, ja, det er...